så kan de jo selv gætte sig til resten. Ja, altså umiddelbart vil jeg tænke, det var en rigtig pæn måde at sige ti stille på. Det kunne det godt være. Det kunne det sagtens være. Hvad hedder det, da jeg viste den til min storebror første gang, så sagde han sådan, nå, betyder det, at jeg skal holde kæft? At det kan det hurtigt komme til. Kommer hvad med dig, Pete? Har du nogle tatoveringer, du lige vil afsløre? Nej, det håber jeg ikke. Men der er noget andet, jeg gerne vil. Må jeg høre? Du har taget ham her med, ikke også? Ham her. Du har taget Bamsen Bo med.